Her i mine hænder har jeg sidste års bedste håndholdte enhed, nemlig Asus ROG Ally. Jeg kommer til at gå dens mange plusser og selvfølgelig også minuser igennem i den her video her. Og til allersidst finder vi så ud af, om det er stadig et køb værd i år 2024, selvom der er kommet mange flere håndholdte konkurrenter på markedet. Hvad så? Mit navn er Christian, og på den her kanal kommer jeg til at vise og anmelde en masse nye tech og gadgets, som jeg og forhåbentlig I synes er fede. Det har nu været et helt år siden, jeg første gang fik fingrene i Asus ROG Ally. Det her det er Z1 Extreme processoren. Dengang blev den kaldt for en game changer inden for håndholdt gaming. Men spørgsmålet er, hvordan klarer den sig i dag? Er det stadig en enhed, der er værd at købe? Som en gamer, der dagligt spiller jeg på alt fra PlayStation 5 til en high-end gaming PC. Så på det her år har jeg så sat Ally'en på prøve. ROG Ally er ikke en traditionel konsol som en PlayStation 5 eller Nintendo Switch. I stedet for er det en fuldblods Windows 11-baseret gaming PC i håndholdt form. Du får den fleksibilitet, som en almindelig computer giver, hvilket både kan være en styrke og en udfordring. Mens den ligner noget, der bare er plug and play, som en Nintendo Switch er, kræver det opsætning og opdateringer og driverhåndteringer, som en almindelig PC gør. Det gør, at den ikke er lige til at hive frem og spille på med det samme, når du har fået den. Ally'en er hverken for tung eller for let, og størrelsen er afbalanceret, så du kan spille i længere tid uden ubehag. Den føles behagelig i hænderne, men den kunne godt have haft lidt bedre greb, hvis du spørger mig. En af de første ting, der virkelig overraskede mig, var lydkvaliteten. De to højtalere leverer en imponerende lyd, der giver en følelse af surround sound takket være deres perfekte placering. Skærmen er en anden stærk side ved Ally'en. Fuld HD op til 120 fps med AMD FreeSync giver en skarp og flydende oplevelse, hvilket er ideelt for gaming. Man kan også justere opløsningen, hvis man gerne vil spare lidt på batteriet. Og her kan jeg anbefale ikke at fyre op for opløsning, da man ikke kan se den store forskel på 7-tommer skærmen, som den er udstyret med. Der er dog et par ting, jeg savner. For det første følger der ingen taske med, hvilket man får med til Steam Deck'en. En anden udfordring er lagringskapaciteten. Den indbyggede 500 GB SSD kan hurtigt blive fyldt op, især hvis du installerer store spil som Call of Duty Warzone eller GTA. Heldigvis er SSD'en uskiftelig, og jeg har selv opgraderet til en 1 TB SSD. Dette gøres faktisk nemt ved at fjerne bagsiden af enheden og herefter et par skruer. Softwaren guider en igennem for at få installeret den nye SSD og styresystemet. Når det kommer til performance er Ally'en imponerende. Z1 Extreme processoren er et beast. Med 8 kerner og RDNA 3 grafik kan den håndtere stort set alt, hvad jeg kaster efter den. Derudover understøtter den eGPU, som er et eksternt grafikkort, man kan købe ekstra til, som bliver tilsluttet på toppen af den med et specielt PCIe-stik, hvilket giver mulighed for at øge ydeevnen yderligere. Det var svært at sige. Det var lidt, den krøllede lidt tunge, den sætning. Men her skal du have lidt flere penge op ad lommen for at købe den her eGPU-enhed. Men her vil jeg sige, at med denne enhed tilsluttet vil det være lidt svært at bruge den i håndholdt tilstand. Derudover kan man tilslutte den til en dock, som gør, at din Ally bliver til en stationær gaming-PC. Og det var lige præcis en af de grunde til, at jeg købte Ally'en, så det gjorde det nemmere for mig at deltage til diverse LAN-events med ens venner. For som I kan se, er det lidt svært for mig at tage min stationære PC med mig, da den er monteret på væggen bag mig her. Jeg har testet Space Marines 2 på medium til high indstillinger, og den klarer stadig 45-50 fps, hvilket er imponerende for en håndholdt enhed. Dette kan opnås ved at bruge dens turbo preset, men det koster meget på batteritiden. Hvis man skal spille mindre grafikintense spil, kan man ændre dette preset, så den skruer ned for ydeevnen, så du kan spare på batteriet. Og det er ret fedt, hvis du bare er typen, som kun spiller Vampire Survivor. Nu når vi er ved emnet batteritid, så når du bruger så kraftfuld hardware som Ally'en har, vil batteriet altid være en udfordring. Batteritiden er ikke imponerende. Du kan få omkring en time spilletid på turbo mode og op til 2 til måske 3 timer ved lavere preset. Det gør det nødvendigt at have en powerbank med sig, især på længere ture, og du er på farten. Men kan ROG Ally stadig konkurrere? Selvfølgelig på et år sker der meget i tech-verdenen, og nye håndholdte enheder er dukket op.
Steam Deck har lanceret en nyere model, og Asus har også lanceret en opgraderet ROG Ally X, som også koster lidt mere end den originale, men selv med al den nye konkurrence kan ROG Ally stadig kæmpe med, ifølge mig. Når vi ser på ydeevnen per krone, ligger ROG Ally stadig godt. Nyere enheder tilbyder måske forbedret batterilevetid eller marginalt hurtigere ydeevne. Men når det kommer til så rå kraft, byggekvalitet og skærmteknologi, holder ROG Ally stadig i en stærk position, ifølge mig. Konklusion. Så efter et år er Asus ROG Ally stadig en af de bedste håndholdte gamingenheder på markedet. Ja, den har sine styrker og sine svagheder, men for en gamer som mig, der leder efter en alsidig enhed til LAN-events og gaming på farten, er den et godt valg. Den er ikke lige så simpel som en konsol, men tilbyder meget mere fleksibilitet. Mangler som batteritid og læringsplads kunne forbedres, men samlet set er jeg imponeret over dens alsidighed og kraft. Hvis du elsker PC gaming og vil have en håndholdt løsning, er ROG Ally klart til anbefalingsværdigt. Men hvad synes I? Vil du stadig overveje at købe Ally'en i dag, eller er der en anden enhed, du har øje på? Lad mig høre dine tanker nede i kommentarerne, og hvis du har flere spørgsmål, så smid dem gerne hernede under. Og hey, husk at like videoen og abonnere på kanalen, hvis du vil se flere tech-videoer. Der er nogle spændende ting på vej, så tryk på klokken for at blive opdateret. Vi ses i næste.